Hvis vi vender tilbage til kognitiv audit. Jeg oplevede på Papkassefabrikken, at da jeg gik væk fra modellen med at spørge ud fra et spørgeskema, og i stedet for at lave papirerne på kontoret og lade dem ligge der, havde forberedt mig så meget jeg nu kunne forberede mig. Jeg har sagt, hvad har vi haft af problemer på det sidste? Har vi haft problemer med fejlreklamationer? Har vi haft problemer med levering? Har vi haft problemer med råvarer? Oplever vi svigt nogle steder i kæden? Så har jeg sagt, så går jeg ind og siger, nu laver jeg en stifinder, nu siger jeg, nu starter jeg eksempelvis i forsendelsen, hvor der er mange, hvor der eksempelvis kan have været mange leveringsfejl. Det kan have været fejl ved antallet på følgeseddel, der ikke passer med antallet på fakturer osv. Og så simpelthen bare gå hen, og så gå hen til forsendelseslederen, eller den person, der står for logistikken, spørge, hvordan går det? Og så får man, hvis man holder sin kæft, kigger på personen, er interesseret, og så lader personen tale, så får man en lang række udsagn omkring, hvordan tingene kører i butikken. Man får faktisk også foræret input til, om processerne er logiske. Og netop de er logiske. Fordi jeg oplever som kvalitetsmand, at processer, der ikke er logiske, de går som regel fejl. Fordi vi er som mennesker indbygget sådan, at vi laver det, som er logisk. Hvis der er ikke noget, der er logisk, hvis instruks ikke er logisk, så laver vi vores egen instruks. Og så siger man, så bryder man jo uden for ISO 9001-standarden. ISO-normen. Ja, men til helvede med det, fordi hvis en instruks ikke beskriver noget logisk, så tilfører det jo ikke værdi til firmaet, så er der overvejende risiko for, at man får en dårlig kvalitet, og så er man lige vidt. Så mit råd til den interne auditor er, når man udfører kognitiv audit. Sæt det ind i stoffet, men sæt det op i helikopteren. Find ud af, hvor er det, kæden hopper af for tiden. Og der er Key Performance Indicators, som de hedder med et fint ord, altså reklamationsrate her blandt et godt udgangspunkt at tage og sige, oplever vi mange reklamationer. Men det kræver selvfølgelig, at man registrerer antallet af reklamationer. Men man kan, når man har års erfaring, og man er i samme virksomhed, så kan man gå ind og kigge, så kan man se ud på lager, hvordan ser det ud, sejler tingene, altså så at sige. Er der ting, der ligesom halter? Hvordan er folks holdninger? Hvordan er smilet? Smiler folk? Er de misfornøjet? Hvis folk er misfornøjet, og trivselen den er dårlig, så laver man flere fejl. Det er ligesom, så får man dårlige vibrationer, så er der dømt mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Kig på det. Gå ned til den pågældende operatør, leder. Tag helst fat i ledelsen først. Spørg til, hvordan går det? Hvad laver I? Og så hold jeres kæft. Så kommer alle ud sammen. Så kommer logien forhåbentlig. Så kommer alle ud sammen. Og så træn jer i at lade være med at stå med papir. Hvis der er noget, der skal noteres, så er det kun, og husk at sige sit noteret, at det er kun for at sikre, at man har fat i det rigtige. Er det et specifikt ordrenummer? Få skrevet ned. Det er jo det ordrenummer, det er det. Jeg så den ordre. Tag meget gerne et billede. Billeder siger mere end ord. Og så husk, hvad der bliver sagt. Og så lad dem snakke. Men det så tager en halv time. Det kan godt være, at det kun giver 3 minutters rapport, skal vi forstå på den måde, at når man så læser det bagefter, så tænker man, hold da kæft, der stod jeg en halv time. Hvad fik jeg egentlig ud af det? Du har fået meget mere ud af det, end du tror. Kommer tilbage, vender den i hovedet, skriver ned, hvad du har set, og så kommer med jeres forbedringsforslag. Nogle kalder det også afvigelser. Så rapporterer jeg tilbage til kvalitetsledelsen og siger, ved du hvad, der er sket det og det, jeg har observeret det og det, var det ikke en god idé, vi gjorde noget ved det? Jo. Så efter min mening, så er man allerede godt på vej. Der sker også det, at når man laver den på den her innovative, kognitive måde, så får du et respons, fra dem, du snakker med. Du bonder dem på en måde.
Og du kommer væk fra det her forhørsteknik, hvor du som en øvrighedsperson sidder over for nogen, som skal følge nogle procedurer, som der er udstukket. Så bliver det sådan noget, ja, nej, jo, ja, ved ikke, det har jeg aldrig hørt om. Derimod det andet, det giver meget mere værdi. Det er min erfaring. Og det kan bruges i alle virksomheder. Og vil du bare have min gamle smør? Ja, kommer lige om lidt, skat. Gør det, og så får I løbet af 2-3 auditrunder, hvis I holder audit hver halvår, en anden kultur, en kulturændring, hvor man begynder at snakke om, prøv lige at komme lige herover. Er det her rigtigt, Christian? Er der ikke et eller andet, der skriger til himlen, at det er forkert? Jo, men jeg har jo fulgt instruksen, jeg har gjort, som jeg skulle. Okay, men så må vi jo lave instruksen om. Så må vi jo kigge på, er der logik i processen? Jeg har nedlagt nogle opgaver, og for de af jer, som er lidt hurtigt i hovedet, eller har kedet jer, så har jeg læst frem, og I er sikkert allerede begyndt at løse opgaven. Det kan I med fordel gøre. Jeg er ikke selv ekspert i det, men vi kan alle sammen arbejde med det til daglig, og dem af os, der arbejder med det til daglig, vi bliver hele tiden klogere. Og kvalitet er en proces, man er i. Det er nærmest en tilstand. Man kan blive fuldstændig bidt af det. Og det er det der engagement, det er det der gå på mod, de skal ligesom overføre til de folk, som I også auditerer. Så er det en win-win situation. Det var mit oplæg for i dag. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne være til stede, men jeg håber, at I har fået noget ud af det. Og har I spørgsmål, så er I velkommen til at sende en mail på kda@gmpconsult.dk, og så skal jeg nok svare tilbage. Jeg har et materiale, som jeg har sendt, og